Jeg opfatter ABAX som en meget professionel virksomhed. De holder, hvad de lover. Hvis man har spørgsmål, kan man ringe til deres support. Jeg får hurtige svar. Jeg fik på et tidspunkt fat i en svensker, hvor jeg måtte melde pas på sproget. Og der gik 5 minutter, så var der en dansker, der ringede til mig og kunne hjælpe mig med min problemstilling. Vi er et tømmer, der hedder En Tømmer. Vi beskæftiger 3 medarbejdere. Vi beskæftiger os med både privat, foreninger og firmaer. Meget lokalt. Jeg hørte ABAX fra en af mine sparringspartnere. Han så mig sidde og rode med min gammeldags kørebog, som jeg tabte en del penge på. Både på grund af tidsfordriv, men også at jeg ikke fik registreret alle de ture, jeg burde have registreret. Han havde ABAX, han kører rigtig meget i sin private bil. Han forklarede mig om firmaet, og jeg fik kontakt til dem, og kort tid efter, der modtog jeg min ABAX enhed. Jeg kunne endda følge den fra Norge af og til leveringsadressen. ABAX Mobil fungerer sådan, at jeg kan registrere mine ture på farten. Jeg kan registrere dem, selvom jeg er et sted, hvor jeg ikke har min computer. Det kunne være derhjemme. Det kunne være ude på en byggeplads, hvor jeg sidder i pausen og lige får udfyldt gårdsdagens kørsel. Jeg er tilfreds med ABAX på en 9'er. Jeg får ikke 10, for der er altid plads til forbedring. Og 9, fordi at jeg kan ikke se umiddelbart. Jeg synes, det er fremtidssikret så meget, som man kan i min virksomhed, uanset udvikling, om vi har vækst, eller om vi går lidt ned i antal biler, så vil jeg kunne bruge ABAX. Så derfor får det helt sikkert 9.